vores program, og vi skal nu høre en vidunderlig solist til. Det er nemlig Katrine Schønnemann, som skal synge et gammelt sande nummer, som hedder Hvis du forstod. Og det er altså bare fedt. Værsgo. Fedt. Nej, men jeg stod derom og glemte helt, jeg skulle på scenen. Sådan. Men vi skal videre i vores program. Godt det.